skal vi en tur til Ejby Kirke, Hyllinge. Det hedder det. Der skal vi hilse på Christina Schmidt Langtofte. Christina, hun er sådan set en rimelig ny stjerne på danstoppen. Indtil nu har hun kun udgivet 4 sange på CD. Men hun har lige været i studiet for at indspille en ny og ret personlig sang, skrevet til hendes afdøde far. Singlen den er udsendt på de digitale medier over det hele. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Christina Schmidt Langtofte. Ikke nogen løg, du forsvandt fra mig, og jeg mangler dig lige her. Men jeg føler dig, når du ser på mig. Er du stolt af mig, kan du høre mig lige nu? For hvor du er, kan jeg ikke nå dig lige nu. Men jeg håber, at du kan se mig nu. Følge drømmen i mig, som nu bliver uden dig. Den dag du fløj, fløj mit hjerte med, og min dag blev tom, alting blev vendt rundt i mit liv. Og nu står jeg her med kun minder om, hvem du var engang, og hvor stolt du var, når jeg så hvor du er. Kan jeg ikke nå dig nu, men jeg håber, at du kan se mig nu. Følge drømmen i mig, som nu bliver tusind tak. Nu skal vi have fat i en rigtig humørbombe, nemlig Maj-Britt Post. Maj-Britt har været post i 28 år og startede for 11 år siden med at synge og udgav sin første soloalbum, der hed Perler fra Posten. Siden er det kun gået fremad fra Maj-Britt, og hun har sunget en masse sange og heldiget karrieren som sangerinde, så hun har stoppet med at være postbud. I slutningen af 2017, der udgav Maj-Britt singlen For evigt ung, som hun topper på alle danstoplisterne med rundt omkring i Danmark. Mine damer og herrer, skal vi ikke give en ordentlig hånd til Maj-Britt Post?
18, 24 og 0. Radioavisen. Den i mange år eftersøgte Claus Jørgen er ved ihærdigt eftersøgningsarbejde fundet på en gård ved Hobro. En kvinde har holdt ham indespærret i et brændeskur i 15 år. Efter omstændighederne var han ved godt mod, og hans humør havde ikke taget skade. Det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Hende tøsen, der fik ham i gyngen, og i tv har klaget sin nød. Hun kan godt holde op med sin syngen, for Claus Jørgen er slet ikke død. Nej, han bor på en gård lige udenfor Hobro. Jeg kan godt sige, at mig er han tro. For det er da mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Han tog ikke afsted til Amerika for at handle med lever hos dig. Vores postbud og mælkemand med flere kan sværge på, nu er jeg hans hos dig. Hun kan vrele på skærmen og mælke sin ko, men han bliver her, for han er vores i Hobro. For det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Hendes møbler er ikke kommet noget til. I min skabslue har de fået en plads. Vi har penge, bøger og bil, ja, vi har råd til. Der var krummer i hendes madras, men en nøgle til døren skal han ikke få. Det har jeg skrevet på døren udenpå, for det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Men der går rygter i byen, at Claus Jørgen har gået tur med Katrine den gås. For hvem delen har pille ved låsen? Nu skal jeg skaffe en kirkefri lås. For Claus Jørgen skal ikke dirke dørlåse, nej. Skal han dirke, så kan han dirke med mig. For det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Ja, for han ikke skal rende sin vej. Det er kvej. Så tager vi en tur til det sønderjyske. Vi tager en tur til Bylderup Borg, der ligger nede ved den dansk-tyske grænse. Der skal vi ned og hilse på Chris Hart. Chris har været i, endnu en gang været i studiet og
har indspillet en masse skønt musik, og det har jeg gjort i samarbejde med duoen Yes. De har både lavet tekst og musik til de fleste af de numre, som Chris har på sin nye CD. Mine damer og herrer, skal vi ikke bare give en stor hånd til Chris Hart? Skoven jeg bedrøvet gik, hvor vores kirke står. Jeg bad til Gud at hjælpe mig, mit liv det går i skår. Patrona Bavaria, højt over stjerneskær, hold din bløde kappe ud. Så lyst for mig, min sorg forsvandt så pludseligt, som sne forsvandt i mars. Som mennesker, der føler sorg og mister modet helt, vi blot en bøn mod himmelen, så bliver alting godt. Patrona Bavaria, det her Patrona Bavaria. Vi skal nu hilse på Simon von Conroy, som stammer fra Færøerne. Men mere end de halvdelen af hans 67-årige liv, der har været bosiddende i Danmark, på Ringe, eller i Ringe på Fyn. I 1980'erne, der indspillede Simon et kassettebånd med country-sange, og oversatte dem til færøsk, og kom på tv på Færøerne. Og pludselig, så var han helt verdensberømt, næsten som en helt Elvis på Færøerne, og har solgt mere end 5.000 kassettebånd på Færøerne, trods der kun er omkring 13.000 husstande deroppe. Siden er det blevet nogle flere udgivelser, både på, ja, nu har vi ikke kassettebånd mere, men vinylpladen er kommet tilbage og CD'er. Og så har han, går her og barsler med et nyt album, som hedder Smukke, Skønne Diana, som kommer her i løbet af sommeren. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Simon von Conroy. Der kom et brev fra et bureau. I valgte en rejse begge to. Pak jeres ting og tag afsted. Til denne rejse, den er fed. Og nu går dansen over bølgen. Blomster på vals og en fjer på.
Ja, nu går dansen over bølgen blå med stab og vals og en mere på. Vi vandt et krydstogt med alt betalt, og der var intet, der kunne gå galt. Skøn servering, dejlig mad, alt serveret på et fad. Og nu går dansen over bølgen blå med stab og vals og en fjerd på. Ja, nu går dansen over bølgen blå med stab og vals og en fjerd på. Kom en matros, han gav min kone en masse ros. Og han kunne stabbe som Fred Astaire. Ja, de dansede mere og mere. Og nu går dansen over bølgen blå, stab og vals og en fjerd på. Ja, nu går dansen over bølgen blå, stab og vals og en fjerd på. Jeg kom hjem uden min viv, vidt forhutlet og temmelig stiv. Min kone danser på bølgen blå med en sømand, der har rå. Og nu går dansen over bølgen blå med stab og vals og en fjerd på. Ja, nu går dansen over bølgen blå med stab og vals og en fjerd på. Ja, nu går dansen over bølgen blå med stab og vals og en fjerd på. Ja, nu går dansen over bølgen blå med stab og vals og en fjerd på. Tak. Jeg skal hen. Og farvel. Så skal vi en tur til Sten Lille, hvor vi skal hilse på Jan Jørgensen. I 1970 og nogle år frem, der spillede Jan med i hans søsters orkester, der hed Jette og Tweedledance. De spillede meget for vores dengang lokale booker, der hed OM Music, som lå nede i Nykøbing Falster. Og mange jobbene var her på både Lolland og Falster, og måske nogle af vores gæster i aften kan huske det orkester. Jan er ikke helt sikker på, om han har været her før, men han mener, han har været på landsbyen her i Åbensted. Mine damer og herrer, nu er her i hvert fald Jan Jørgensen. Du er det, der skulle til. Du kunne blive til det, du gerne vil. Jeg tænker tilbage på gamle dage, på det, du sagde. Vi lå i det bølgende korn. Kommer der nogen, vind ned, bliv din kind. Fantasien viskede, luk mig nu ind. Jeg tænker tilbage på gamle dage, på de drømme, du havde. Fik du det, du ville, børn og en villa? Huskede du din fantasi? Ellers må du gerne komme
en tur her forbi. Du havde det, der skulle til for at blive til det. Du gerne vil. Jeg tænker tilbage på gamle dage, på det du sagde. Tænker tilbage på gamle dage, på det du sagde. Tænker tilbage. Tænker tilbage. Tænker tilbage. Ej, hvor er I søde. Fantastisk. Tak skal I have. Vi skal hilse på Lars Hemming Tranekær. Lars Hemming fik som 15-årig sin debut som guitarist i et pigtrådsorkester. Senere kom han med i Dance Band, og efter det, der var han med i duoen, der hedder Swinging Team. Og da duoen blev opløst efter nogle år, så begyndte Lars Hemming som solist og solomusiker med sit keyboard. Mine damer og herrer, tag godt imod Lars Hemming. Da vi mødtes første gang, dansede vi to natten lang, hvor du så på mig og sagde, at det er dig, som jeg vil have. Du er min partner i min drøm, lad os danse denne dans. Med dine arme og min hals, i det sene sommernat. Nu er tiden gået godt, vi har begge klaret os flot. Vi har børn og hus og job, det vi begge drømte om. Du er min partner i min drøm, lad os danse dette dans. Med dine arme og min hals, i det stigende sommernat. Du er min partner i min drøm, lad os danse denne dans. Med dine arme og min hals, i den sene sommernat. Du er min partner i min drøm, lad os danse denne dans. Med dine arme og min hals, i den sene sommernat. I den sene sommernat. I den sene sommernat. Tusind mange gange tak. Tak skal I have. Nu skal vi have fat i en rigtig humørbombe,
nemlig Maj-Britt Post. Maj-Britt har været post i 28 år og startede for 11 år siden med at synge og udgav sin første soloalbum, der hed Perler fra Posten. Siden er det kun gået fremad for Maj-Britt, og hun har sunget en masse sange og heldiget karrieren som sangerinde, så hun har stoppet med at være postbud. I slutningen af 2017, der udgav Maj-Britt singlen For evigt ung, som hun topper på alle danstoplisterne med rundt omkring i Danmark. Mine damer og herrer, skal vi ikke give en ordentlig hånd til Maj-Britt Post? Så skal vi have sangen, der hedder Friske bier. Anne ringer, vil du med en tur på landet? Jeg henter dig, for jeg er kører klar. Vi skal have lidt sjov, en pigetur til vandet. Væk fra drengene og mor og far. Nina siger, jeg er klar om 2 minutter. Jeg er med på den og kommer, som jeg er. 2 sekunder, så er vi dem, der smutter. Jeg er klar til sol og sand og bare tæer. Friske piger i overhalingsbanen. Friske piger ud af motorvejen. Friske piger, intet kan stoppe dem nu. Da de står på tanken ved en stander, spørger Nina, hvor sover vi i nat? Anne synes, de skal se, hvor de nu lander. Hun er klar til camping i den lille fjern. I overhalingsbanen. Friske piger ud af motorvejen. Friske piger, intet kan stoppe dem nu. Er du danstopkunstner, har udgivet en CD, så skal du være hjertelig velkommen til at optræde på danstopscenen. Send mail til tvsjælland@gmail.com eller sms 40 50 30 50. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.